Hej og velkommen til lidt information om Talfag i dag. Jeg kan godt tænke mig at fortælle lidt om logistikken og historien bag ved Talfag i dag. Vi skal helt tilbage til det, vi kaldte januarkursus og årskursus, sammen med en fagmesse, der hed Scandefa, og nu til Talfag i dag. Den rejse er ikke så væsentlig, men selve budskabet, det vil sige et fællesskab sammen med faglighed og en branchemesse, hvor du kan se det nyeste inden for teknologien. Vi er alle sammen forbundet, og fagligheden er ikke i Bella-centeret uden messen, og messen er nok ikke i Bella-centeret uden fagligheden. Så jeg håber at se dig på Tandfaglige Dage 22 med nyt koncept om anerkendt faglig norm, dedikeret program til klinikassistenter og en meget forenklet tilmelding. Vi ses, ikke?